Tillykke med din vinter superb 1. Her får du lige en brugsanvisning med de vigtigste ting, du bør vide. Det første, du gør, når du kommer hjem, du har taget nøglen ud af batteriet. Her, der åbner du til batteriet, hvor du skal lade den. Du starter med at sætte din oplader i. Nu er den her, det er en trebens, og det er det der også, så de passer jo fint sammen. Når du så har sat den i, så må du sætte strøm til bagefter. Nu kan du se, at den her, den lyser rød. Når den lyser grøn, så er din cykel opladet. Og når den er færdig med det, så tager du først stikket ud her, og bagefter, så tager du stikket ud fra batteriet der. Du kan også gøre det, at du tager dit batteri af. Se, når du drejer helt herom, og der er lys i, så er din cykel tændt. Når du drejer derom, så er den slukket. Når du trykker den ind, og drejer derom, så kan du tage dit batteri af. Nu kan du tage dit batteri med ind, når du vil lade den indenfor. Og det er en rigtig, rigtig god idé, hvis du har været ude at køre i frostvejr. Du må ikke lade på et batteri, efter at det er blevet varmet op igen i stuetemperatur. Tag det ind et par timer, og så sidder det samme sted. Her oplader du dit batteri. Nu når vi har batteriet af herom, der står der også nogle informationer på dit batteri. Du kan se, hvor mange ampere det har, hvor mange wattimer det har. Når det er efterår, og det begynder at komme fugt til dit batteri, det kan jo godt ske, og du sætter dit batteri på, og din cykel ikke vil køre, så prøv lige at give det lidt silikonespray lige her på kontaktfladen, ligesom du giver det derinde på kontaktfladen. Du kan også lige give det lidt silikone her i rillerne, sådan der, fordi hvis det driller dig med at få det på. Se, der har jeg to riller her, der har en rille her og her, og det skal passe i de riller her. Så hvis du sætter dit batteri på igen, hvis du lige har det første stykke på, det der, du må ikke kunne løfte den der, så har du ikke fået ordentligt fat. Ind her, nu sætter du fast, og så kan du trykke batteriet hele vejen ind. Når du kan dreje nøglen rundt her og om, og du kan få lys i, så er dit batteri sat rigtigt på. Du tager ud og cykler på din cykel, så er det vigtigt, at du lige får den rigtig indstillet. Se, du skal have kunne have dit højre ben ned på jorden, og når jeg siger højre ben, så er det fordi, når du står sådan her, så er du væk fra trafikken, ja. Når du har pedalen ned i bund, så skal du have et knæk her ved dit knæ. Vi siger gennem 35-40 grader. Hvis det ikke passer, så kan du indstille sadlen. Jeg har taget her en Umbraco nummer 5. Og den sidder hernede. Drejer vi lige den her løs. Så kan du tage den op, og du kan tage den ned. Du kan godt vælge det, du tager det lige helt ud, og så med en Umbraco nummer 6. Der sidder det en bold der, eller en skrue her. Den kan du løsne, så kan du få dit sæde længere tilbage, eller længere frem. Pas på, at du ikke får det for langt frem, for hvis du kommer til at tage din forbremse for hårdt, så kan du jo lave en koldbøt. Det vil vi ikke have. Jeg har indstillet dit cockpit. Det her, det kalder vi en frempind. Den her lille tap her, den trækker du tilbage. Og så kan du trække op her. Nu kan du sætte dit styr længere ned. Du kan sætte dit styr længere op. Og samtidig så kan du dreje dit styr her. Når du har din cykel rigtig indstillet, som jeg sagde til dig, du må ikke komme for langt frem på cyklen. Det skal være sådan, at når du har fat i styret, så skal du have et lille knæk her ved din albue. Du må ikke sidde med helt strakte arme. Det er ikke så sundt. Men let knækket albue, for at indstille din komfortzone. Inden du tager ud af cykler, når du nu har fået den indstillet, det jeg anbefaler, det er, at du lige står overskrevs på din cykel. Lad være med at tro, du er 18 år og kan svinge benene over. Stå overskrevs, og du behøver ikke at sætte strøm til. Gå lige ud og cykle en tur på den, og føl, at du har motorikken i orden. Føl, at cyklen den er rigtig indstillet, at du har kontrol på din cykel. Nu er du klar til at komme ud af cyklen. Det første, du gør, det er, at du tænder på strømmen her, og nøglen skal blive i. Du behøver ikke tage alle tre nøgler med. Men det skal være nøjeligt, for at du kan køre med den. Så går du her og hen til dit display. Og der trykker du på start. Her kan du se, hvor meget strøm der er på. Den er ikke fuld opladet. Og det her, det er vej sidst, du kører i. Du har 2, 3, 4, 5 niveauer, du kan køre i. Jo mere du kører den op, jo mere strøm får du. Hvis du kører den helt op og kører derudad og holder stille, så tager start hernede igen. Det er ligesom at køre en bil. Det samme gør du med din gear. Du starter ned i gear 1, og efterhånden du vil have mere fart på, så kører du din gear op, samtidig med,
at du også kører den op i niveau. Så du skal ikke køre med fuld gas her, og så ned i gear 1 her. Det duer ikke. Så har du også lys på din cykel foran. Det er jo altid lys på baglyset, men her tænder du lyset på din, til din forlygte. Se, så kom det lys i der. Nu siger vi, at du går og trækker din cykel. Du bor måske ned i en kælder og skal have den op af en kælderskagt, eller du går på en gågade, så har den her Winter Superb 1, den har noget, der hedder Mock Assist. Det er den knap, der sidder der. Jeg trykker på den med tommelfingeren, og hvad sker der så? Høj, så kører din cykel. Stille og roligt. Nu er du færdig med dagens cykeltur. Det du gør først, du slukker den på knappen der, den holder du lige inde. Så går du til dit batteri, du kan se det lys i, og du drejer det en omgang. Vi ved jo, når du skulle have batteriet af, så skulle du trykke ind og dreje helt derom. Nu kan du tage dit batteri af. Der har du låst dit batteri. Så kan du tage nøglen ud. Og der var du klar til start. Nu stiller vi cyklen hen. Og det kan da godt være, at du lige har været ude i handel. Så er du fyldt op her i kogen. Der har den altså en lille lås her. Kør din cykel herop. Drej den her rundt. Så er din forgaffel låst. Det er smart. Sidste ting, jeg vil vise dig. Når du har den nye bagagebær på her, du kan se, den har et lille indhak der, og den har et lille indhak der, så kan du tilkøbe cykelkoge, som lige nøjagtigt passer der til. Der findes forskellige slags. Den sætter man ind her og klikker ned, og skal du have den af igen. Ved den her tilfælde, der sætter en lille tab her. Det kan også være andre koge sidder om bagpå, og så kan du tage din koge af. Det er smart. Jeg vil sige tillykke med din nye Winter Superb 1.